Goddag, Jimmy Sørensen her. Jeg vil gerne fortælle lidt om, hvordan vi kan bevare vores danske skove, uden at skulle fælde en masse skove, hvor de skal bruges til alle mulige pæne naturområder. Det er, at nede ved Horsens, nede ved Snaptun, hvis du nu du går længere ned end Snaptun, der kommer der noget skovareal, før man når til noget ferieområde. Der ligger de første 100 træer. Der ligger de første 100 skovtræer ned i vandet. Og jeg synes, det kunne være en god idé, hvis man tog de der træer, som var skyldt af skråning ned i vandet, og så fik omsat dem til træmateriale, i stedet for at gå og ødelægge naturområder. Så det synes jeg var en god idé. Stop al skovhuggeri her i midt Østjylland. Og så tag ned til den der skov, der ligger dernede ved Snaptun. For der ligger der 100 træer nede i vandet, og de er bare klar til at blive hugget op til træ. Og så spar naturen den ting der, ikke også.